Faktisk, jeg ved ikke hvis du er landmand, om du kender historien om Agent Orange, altså DDT. DDT, eller Agent Orange, var et middel, man brugte under krigen i Vietnam, og det var et rigtig, rigtig giftigt stof. Der er mange af de folk, der i militæret arbejdede med DDT, som senere er blevet meget syge af det. Lidt af vores brandmandshistorie og så videre. Så der er rigtig, rigtig mange stoffer i landbrug og også i industri, som er rigtig farlige. Mere farlige, end vi regner med. Man brugte det i Vietnam til at smide ud over junglen, og så faldt bladene af træerne. Altså det er en form for plantegift af en art, ikke? Og det er faktisk lidt i familie med det man i Danmark, som nu er blevet ulovligt, hvor man har en græsmark, og så sprøjter man den, og så dør græsset. En form for Roundup. Altså Roundup er også et ret giftigt middel, ikke? Da jeg tog sprøjtebevis, der fik vi undervisning i sprøjtemidler, og jeg må sige, at jeg var noget overrasket, fordi et sprøjtemiddel, det er jo, hvis det er en insekt, man sprøjter mod, det er nervegifte, hormongifte og cellegifte. Det betyder, at den organisme, altså insektet, lad os sige en bi for eksempel, ikke? Det, der sker med den, det er, at den får noget nervegift, og så kan den ikke finde hjem til sin honningkrukke der, ikke? Den får nogle cellegifte, der gør, at den bliver et op indefra, eller man siger, får problemer med cellerne. Den anden ting, hormongifte, det er, at den bliver skadet på produktionsorganerne. Altså, den kan ikke, den bliver, hvad kan man kalde det, kastreret. Så sammen, du kan godt se, at alt det her, det vil jo slå stort set alt, hvad der er i ihjel. Dansk landbrug blev introduceret til sprøjtegifte efter 2. verdenskrig. Og jeg er ked af at sige det. Jeg tror måske, at der ligger et element i brændt jord. Altså, først insekterne, de er døde. Det vil sige, at vi har problemer med befrugtning af afgrøder. Altså vores, der er mange, ikke alle planter, men en del planter skal bestøves af insekter. Hvis de ikke bliver det, så får du et lavt udbytte. Og det har vi faktisk set nogle eksempler på nu, at det er et problem, at der ikke er insekter. Den anden ting, det er forurening af vand, det der, hvor det her begreb brændt jord kommer ind. Det er, at når en krigsmagt forlader et område, i gamle dage, der smed de en død ko ned i vandhullet, og så blev vandet forgiftet. Den mere sådan moderne metode, det er måske at smide noget kemi på jorden, og så er vandet forgiftet. Efter 2. verdenskrig, vi havde jo en politik, der hed samarbejdspolitik med nazisterne. Jeg ved ikke egentlig, hvorfor man gjorde det. Det var nok en lille smule risikabel, vil jeg sige. Vi havde et kort overgang med noget kommunisme, og så var vi sådan en under Vestmark. Ikke? Og det er så Vesten, der har introduceret os til Marshallhjælp, altså genopbygning af dansk landbrug. Og min formodning er egentlig, at da sprøjtegift kom til Danmark, der, hvis man læser stadigvæk på de dunke, man har, også nogle af dem er ret gamle, ikke? Der står faktisk noget med småt nede i bunden, lad være med at bruge det, med mindre at hele din bedrift er i risiko for sult, fordi at der er rigtig mange insekter. I dag der er det sådan, at landmænd, de læser ikke ret godt åbenbart. For første så læser de ikke på indholdet. Meget af det klorid. Klorin er verdens giftigste stof. Klorin er rigtig mange steder faktisk. Det er ikke kun i badevandet, altså svømmehallen. Det er også i mange produkter, rengøringsprodukter, madvarer osv. Det er et hammerligt farligt stof. Men sprøjtegifte, det er jo også i vores mad. Fordi køerne spiser noget fra marken, og det, eller noget vi har høstet, og det får vi så i kødet og mælk. Så vi går ikke fri. Og det kan godt være, at det er kalkuleret, at nogen af os får problemer på en eller anden måde. DDT, hvis man kigger på Vietnam, man siger, at DDT det faktisk har gjort, at der er en hel generation økonomisk, der lider på grund af DDT. Der er masser, der har mentale skader, psykologiske skader, og så er der nogen, der er meget handicappede eller finder, der har aborteret osv. Det er klart, at de YouTube-videoer, der ligger på nettet om det her, det er jo mest de sådan
pressemæssigt interessante, altså sådan sensationsagtige ting med deforme mennesker, altså deforme børn på grund af sprøjtemiddel. Men der er rigtig meget, der tyder på, at der også er kognitive problemer. Det jeg tror, at danske landmænd måske har gjort forkert, det var, at de et eller andet sted troede, at sprøjtemiddel ikke var særlig giftigt. Og man sådan sagde, okay, nu er det tid til at sprøjte. De var ikke sådan rigtig ude at se, om man var massivt angrebet af insekter. Og hvis der kom en ildsværm, et eller andet kålsommerfugle, så gik de helt i panik. Og det er også noget med, at man ligesom fik at vide, at der skal ikke være et eneste insekt på marken, fordi det skal bare. Så fik vi nogle afgrøder, det er det nyeste, der er kommet. Det er nogle afgrøder, som er sådan laboratoriefremstillet, som har sådan en form for regnjakke på. De kan simpelthen tåle mere sprøjtemiddel, end de andre ting kan. Der fik vi så at vide, at det gjorde så, at vi skulle sprøjte mindre. Men det er jo så ikke helt rigtigt, vel? Fordi hvis den har sådan en på en eller anden måde en voksstue på sig, så det ikke tager skade af sprøjtemiddel, men der bliver åbenbart stadigvæk sprøjtet, ikke? Så er der økologerne, de sprøjter ikke, og det er nok der, jeg ligger over. Jeg har både været på almindelige altså sprøjtekurser, så almindelige landbrugsskole, og valgt så at blive økolog bagefter, fordi jeg ved temmelig meget om natur også, ikke? Jeg er også designer, så jeg kan godt se, at konventionelt landbrug er jo en masse produkter. Vil du ikke købe noget plastik til din installation? Nej, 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 jeg skal bare lave noget hø, ikke? Vil du ikke have det her kæmpe anlæg her til alle dine 5.000 køer og betale overpris for nogle maskinhaller? Nej, det vil jeg i hvert fald ikke, for jeg skal slet ikke have 500 køer. Så man kan sige, der er måske et eller andet sted, så er de store landbrug, det er jo sådan en blanding af bank, investor og dyrlæge og hvad ved jeg. Og man kan sige, at jeg er uddannet landmand, ikke grøntbevis, men sådan har noget uddannelse, ikke? Jeg kan ikke få arbejde i dansk landbrug. Det skyldes så tre ting. Jeg er uddannet, det vil sige, at jeg koster noget. Jeg er for gammel. Jeg stiller spørgsmål. Og jeg er kvinde. Selv de der bureauer, så det de gør, det er, at de importerer fra Ukraine, Rumænien, Polen, dyrlæger, medarbejdere. Tømmer simpelthen nogle lande for dyrlæger. Og unge mænd og kvinder. De er så heroppe og arbejde. Og jeg som landmand kan hverken få jord eller arbejde. Det er så hvad det er, fordi jeg er også uddannet designer, og jeg er egentlig også veteran og har arbejdet ude i verden med chassefær, altså fredskabende arbejde, hjælp flygtninge og så videre. Jeg kan ikke få min løn. Der har simpelthen været for meget hacking, for meget kortmisbrug. Jeg vil ikke engang kunne nå at bruge alle de penge, jeg har tjent, men jeg kan heller ikke få fat i de penge, så vi har et kolossalt kæmpe marked med kopivarer. Noget af det design, jeg har lavet, er blevet kopivare. Det vil sige, at jeg er op imod kopivare, kriminelle, hacker og et eller andet sted også folk, der ikke respekterer dyrevandsloven. Så det er ikke så nemt, selvom jeg har tre uddannelser. Og man tænker nogle gange, at når man sidder som veteran og har heldigvis en pension, at hvordan kan det lade sig gøre, at et rigt land giver mig tre uddannelser? Det vil så sige, at de har udnyttet mig groft. Det er nok der, det ligger. Blevet udnyttet i regeringssamarbejde, et diplomatisk samarbejde, industridesign på international plan og film osv. Men hvordan kan et land være så grusomt at tage min søn i 2012 og tage alle mine penge løbende over 30 år og så i øvrigt prøve at skyde skylden på mig for enhver tænkelig ting, man kan finde på? Altså det er lige før, at hvis jeg opkøber noget, som jeg mener, kunne være hittegods eller et eller andet, så bliver jeg nærmest beskyldt for at have gjort en forbrydelse. Jeg er hverken, altså, jeg er ikke kriminel, jeg bliver det aldrig. Jeg er endda så respekteret i den kriminelle underverden, at jeg nogle gange kan hjælpe med at løse missing persons sager eller konflikter. Jeg er ikke kriminel, jeg er karakterfast. Og jeg er veluddannet forhandler. Og et eller andet sted, så synes jeg, at hvad angår landbruget, der sidder en hel masse medløbere i pressen. En hel masse ligegyldige folk i bankerne, som ikke interesserer sig for dyrevelfærd eller folkesundhed, måske ikke ved noget om det. Og lige nu, der er landbruget lidt under lup på grund af corona. Ikke? Fordi dyrevelfærd og sundhed, det hænger altså sammen. Så vil I ikke godt sørge for fremtidens landbrug? Få dyrene ud på græs. Lad være med at have helt så mange på samme sted.
Lad være med at pumpe dem op med steroider, altså antibiotika. Lad være med at køre den samme LP med, at det er EU og bla bla bla. Nej, det er Danmark. Det er de danske landmænd, der skal tage at tage stilling til, hvad vil de være med til. Og hvor mange overpriser vil de betale for alt det skram, de får til deres dyr.